Filmer du min dans? Hej og velkommen til Røgvandrapporten. Det her, det er 10 facts om landsmødet. Fact nummer 1. FDF's landsmøde er der, hvor alle de vigtige beslutninger i FDF bliver taget. Såsom vores ambition, værdier og hvordan vores mærkestruktur skal være. Fact nummer 2. Landsmødet bliver afholdt hver andet år. Fact nummer 3. Der er 2 med fra hver kreds. Der er en observatør, og så er der en stemmeberettiget. Men hvis man har en kreds med over 100 medlemmer, så får man endnu en stemme. Fact nummer 4. I 2010 vedtog landsmødet, at FDF skulle skifte skjorte fra den gamle uniform til den nuværende. Fact nummer 5. Seniorerne fik i 2016 stemmeret og mulighed for at blive valgt i kredsbestyrelsen, landsdelsledelser og hovedbestyrelsen. Fact nummer 6. I 2018 skulle det bestemmes, om vi skulle skifte skjold til det, som vi har i dag. Men hovedbestyrelsens forslag så sådan her ud. Og det nuværende skjold så sådan her ud. Jeg larmer lidt igen. Fact nummer 7. FDF's landsmøde bliver afholdt på Hotel Nyborg Strand. Fact nummer 8. I 2020 deltog man online i landsmødet grundet corona. Man kunne komme på talerstolen ved at deltage i et Zoom-opkald. Fact nummer 9. For nogle år siden blev et ændringsforslag vedtaget, fordi en ungdomsrepræsentant læste et digt op på talerstolen. Fact nummer 10. På landsmødet 2022 er der 405 ledere med. Det var alt, vi havde til jer i dag. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I ikke allerede gør det i forvejen, så kan I lige gå ned og trykke på abonner. Og så kan I også lige trykke på klokken, for så får I nemlig notifikationer, hver gang vi poster en ny video. Ellers så må I bare have det helt vildt godt, indtil vi ses i vores næste video. Hej!